Men sig mig, hvorfor giver de op i? Det her handler om at holde ved det, selvom haters de har noget at sige til det. Jeg siger fucking hater, de bliver her, but I'll see you later. Riv dig, slå de stykker, cheese grater. Din dame kommer, please date mig. De sidste navn, der gik op, var en ung, frisk gut. Det hedder Nick the Slut. Giv dig for det. Har du tabt noget? Tabt kæben?